Hai guys, ini aku lagi bikin vlog saat teater mengadakan pesta. Jadi ini ada pesta yang diadakan setiap tahun. Jadi pesta ini masing-masing anggota membawa makanan. Masing-masing membawa makanan, dikumpulkan di meja, terus kita makan bersama-sama. Jadi ini aku bikin vlognya. Tahun lalu juga ada sih, tapi nggak sempat bikin. Jadi ini aku bikin nasi goreng. Itu aku mengenalkan makanan Indonesia, nasi goreng. Nah, terus ini meja untuk dessert. Jadi ini kita ada 3 meja yang diisi makanan. Nanti penuh makanan karena ini belum semua datang ya. Jadi anggotanya belum semua datang. Ini masih baru berdatangan. Nah, ini yang sudah datang kumpul lagi ngobrol. Belum lengkap sih. Ini masih baru ada yang datang. Satu persatu gitu datang ya. Jadi ini kita kumpul semua di sini. Ini gedung yang disewa oleh teater. Hai. Ini adalah ibu ketua regonya guys, namanya Bente. Orangnya baik banget. Jadi di gedung ini tempat mereka latihan dan tempat storage meletakkan peralatan teater. Juga semua material teater. Nah, ini ada yang baru datang. Mereka juga bawa makanan. Jadi di sini sesama anggota teater sangat kekeluargaan sekali. Kumpul di sini. Sedikit akrab gitu ya. Ini kami dari berbagai kalangan. Wow. Muda kumpul di sini. You can help. Yes, I can. Hello. And then? And take care about everyone. Yes, everyone. And Katrina, hey. Hi, Torben. Thank you. And Torben too. Oh yeah. Oh. Di sini kami bercanda, saling menggodai satu sama lain. Seperti keluarga gitu ya. Jadi ini anggota Pak Su teater sudah bertahun-tahun. Jadi kita kumpul di sini. Nah, itu Pak Su yang baju hitam. Aku aja yang baru di sini. Kita diajak Pak Su dan udah dikenalkan pada anggota dan mereka semuanya baik. Kelihatannya mereka sudah pada datang. Ini aku bikin nasi goreng ya guys. Ini aku tunjukin dalamnya seperti ini. Aku tutup biar tetap hangat. Ini sepertinya sudah kumpul semua ini guys. Ini aku lagi nyapa-nyapa ya. Nyapa-nyapain semua. Bikin foto dan video. Nah, ini sama Pak Su. Pak Su kasihan ditinggal. Ini mereka semua baik sama aku karena Pak Su itu orangnya baik juga sama semua. Nah, ini ketua regonya ya guys. Sampai kebenturan kepalanya saking gembiranya. Nah, ini makanannya kelihatannya sudah mulai lengkap. Ya. Ini yang aku bawa nasi goreng sama bawang gorengnya. Nah, ini sudah mulai acara makan-makannya guys. Makanannya rata-rata enak banget. Dan nasi gorengku juga banyak yang mencicipi, kata mereka juga enak. Baby, maybe you should take some food first. If I were you, I would take some food first. No. Okay. Altså, vi har jo en sur, altså. Yeah. Men vi har en YouTuber iblandt os, og en TikToker, så vi må regne med at blive filmet frem og tilbage fra alle sider og vinkler. Velbekomme, ja. Og candlelight.
Apropos, nu tilspørger jeg dig. Og det er jo musical. Mere rundt til det inde hver dag og redigere video, det er en uge med dig. Ja. Ja, det gør hun. Hun har YouTube. Nah, ini mereka mengadakan seperti cerita lucu, lelucon gitu ya. Jadi di akhir acara bikin kayak cerita lucu-lucuan gitu. Ya, bagi orang sana ini cerita lucu. Jadi joke gitu, bikin sendiri joke. Ada yang jadi meja, ada yang jadi kursi, ada yang jadi guguk ya, mereka anggota-anggota ini yang main gitu. Tapi ini ceritanya apa aku nggak ngerti karena pakai bahasa Denmark. Tapi ya lucu nih, cerita lucu-lucuan gitu. Nah kebetulan Pak Su nanti jadi meja, nah, seperti ini. Yang baju biru nih jadi sofa gitu ya. Jadi kalian bisa lihat nanti ini lucu-lucuan. Jadi mereka ketawa-ketawa juga. Hvor er bøger? Nør, hvor er bøger? Er det nør, hvor er bøger, eller er det synde, hvor er bøger? Ingrid fra Øre. Jeg tænker så bedst at kigge. Dennis har vi styr på dig, og så skal Ja, nu er gammel. en sofa. Camilla, du er sofaen. Yes. Okay. Er du på grund af min størrelse, eller hvad? Nej. Du skal være sofaet. Sofabordet. Sofabordet. Du skal være sofabordet. Her har vi sofaen. Jeg tror, puden var til knæene. Jeg tror, puden skal bruges til knæene. Kan du lægge ben? Så du ikke får ondt. Hun havde ellers levet så godt ind i rollen. Tak skal du Mark have. er bordet. Han plejer ikke at have pude på knæene, når du sidder her. Mark er bordet. Lilla. Ja. Jeg plejer ikke. Du er du er stander. Så skal man jo sidde her, så. Ja, okay. Men inden vi kommer ind i stuen, så Bror og må gerne, I må godt rykke lidt tilbage. Fordi vi starter nemlig et helt andet sted. I begyndelsen af vores historie befinder vi os. Hun synger på loftet, sidder nissen. Syng igen. Kom nu. På loftet sidder nissen med sin bude. At Pillegurli lægger mærke til det, kommer beskidte Børge. Det er klart. Snigende op på hende. Han griber fat i hende og forsøger at stjæle et kys, men han fejler og rammer i stedet hendes albue. Pillegurli skriger højt. Jeg skal finde træk i telefonen. Og længe. Og giver ham en øretæve midt i ansigtet. Det var en lussing. Beskidte Børge smider Pillegurli over skulderen, Nej. mens hun hyler videre. Og slår ham med ryggen. Og han går en cirkel 3 gange, før han forsvinder med hende. Okay, så hvis I trækker herhen, I går den vej. I mellemtiden i bedstemors hus. Så vi skal have sofa og bord og standerlampe og bedstemor sidder på sofaen og er sur og gnaven og piller ved standerlampen. Hvordan piller man med en standerlampe? Pille lidt anderledes.
Den gamle køter, Fido, futter over gulvet for at slikke hendes hånd. Hvilken tøj? Han fortsætter med at slikke hendes hånd helt op til albuen. Bedstemor sparker til Fido. Fido lægger sig slukket under bordet. Under bordet! Så kommer beskidte Børge ind i rummet med skrigende pillegurlig over sin ene skulder. Ej, for helvede! Hvad fanden laver I? For satan! Bedstemor hyler. Beskidte Børge siger, hold mund din gamle kælling. Hold mund din gamle kælling! Jeg tager pillegurlig og alle dine penge. Pillegurlig og alle dine penge. Jeg tager pillegurlig og dine penge. Jeg har ikke nogen penge, for helvede! Fido løber hen over gulvet og bider beskidte Børge i benet. Fido! Hvad skal jeg sige? Det er faldet søvn. Skynd dig lidt, Lillian, hun er ved at blive magisk. Pillegurlig falder ned fra en skulder og besvimer på gulvet. Ja, tak. Beskidte Børge sparker til Fido. Det har han jo været til. Fido gæffer til beskidte Børge. Gæffer. Så går Fido hen til Pillegurlig og forsøger at vække hende ved at slikke hende i ansigtet. Lækkert. Gør det. Gør det. Gør det. Da ingenting hjælper, går Fido hen til bordet og begynder at gnave i bordbenet. Jeg kommer lige over og knaver i bordbenet. Pludselig kommer helten René Rolf ind og råber, her er jeg for at redde dagen. Her er René Rolf for at redde dagen! Pillegurlig rejser sig og råber, åh, min elskede Rolf. Ja, det gør jeg. Åh, elskede Rolf. De omfavner hinanden. René Rolf siger, jeg elsker dig, mit rigtige dukkebarn. Jeg elsker dig, mit prægtige dukkebarn! Fuck dig! Pillegurlig sukker og siger, du er min smukke prins. Du er min smukke prins. Hvor er jeg heldig, at jeg gik herop, fordi du lå højere mig. De kysser hinanden om og om igen. Der var sgu lidt omkring det. Pludselig stormer beskidte Børge frem og slår René Rolf ned. Nok en gang. Men jeg går ikke. Denne Kom ved siden af. gang lander hun på sofaen og kommer til at vælte standerlampen. Ej, det er også synd for Camilla. Har du mødt? Så er jeg ikke stadigvæk her. Og hun kommer til at vælte standerlampen. Bedstemor rejser standerlampen op igen. Og klapper Pillegurlig på kinden, mens hun græder. Klapper Pillegurlig på kinden og græder og siger... Altså standerlampen klapper Pillegurlig på kinden. Mens hun græder og siger, mit barn, hvad har jeg dog gjort galt? Mit barn, hvad har jeg dog gjort galt med dig? René Rolf ruller skjorteærmerne op og viser sine store, smukke muskler frem. Beskidte Børge begynder at ryste, og hans knæ knækker sammen. Hvem lav, eller hvad? Nej! Eller hvem? René Rolf varmer op med at jogge på stedet. Beskidte Børge forbereder sig på en slåskamp med 10 armbøjninger. Hvem er det? Jeg kan ikke blive ved, jo. 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 9. Jeg også. Ja, René Rolf begynder også med nogle armbøjninger. Kom i gang. Jeg begynder på 20. Ser sit snit til at slå René Rolf i hovedet. René Rolf falder bevidstløs om. Tak for det. Fido prøver at bide beskidte Børge i pinden, men beskidte Børge sparker sig. Fido! Hvad skal jeg nu, siger du? Jeg var lige i gang med at knæve ved hans ben. Fido for helvede! Hvad skal jeg gøre? Skal jeg knæve ved dit ben også? Kom igen. Ja, men
Okay. Og Fido lægger sig på bordet. Aha. Sofaen lægger sammen under vægten af pillegurlie. Ja. Bedstemor hyler. Din slemme skurk. Din slemme skurk! Og går langsomt mod beskidte Børge med mor i blikket. Bedstemor råber kakakwa! Og efter et valgrettet karateslag mod beskidte Børges hoved, falder han ned om på gulvet. Kakakwa! Fido begynder at slikke beskidte Børge i ansigtet. Nu skal hun til beskidte Børge i ansigtet. Skidte Børge, hvor er det henne? Jeg synes godt, I kunne have mig, så vi kan nej, Fido! Ud! Ud! Okay. Pillegurlige vågner. Jeg stormer over gulvet til Vanne Rolf. Hun forsøger at genopleve ham ved at kysse ham på næsen. Og Vanne Rolf vågner. I mellemtiden er Ingrid Forhør, som er Pillegurlies søster. Det hedder Nørreårfører. Ja, men kommet igennem skoven med hjemmelavet kiks og vin for at fejre sin søsters forlovelse med Vanne Rolf. Uden for huset bliver Ingrid Forhør angrebet af Fido, som bider og æbler og hyler. Du er klar og får Fido væk og træder ind i stuen. Med ham i hælene. Alle samler sig om bordet for at nyde vinen og kiksene. Og også for at se. Ja. Den stadig resten op billig bras, det der. De snakker og hygger sig godt. Mens Fido løber hen og tisser på standerlampen. Luften går i Det er den derovre. Du er tidstrængende. Standerlampe. Du skal hen og tisse på standerlampen. Og så vidt. Kæft, Fido er en irriterende hund. Så vidt vide, så lever alle lykkeligt til deres dage selv. Og i et karate-hug, du ved, så var det sgu øve, eller? Tak for den. Selv tak. Det er godt at være på. Så går vi ind helt til sidst. Og Pia og... Så er du klar? Ja.
lige